nedslidning kan ramme alle. Jo længere tid og jo oftere du er udsat for belastende arbejdsstillinger, jo større risiko er der for skader og besvær med kroppen. I byggeriet er der mange arbejdsrutiner, der kan være hårde for kroppen. Men hvis man bruger hovedet til at bruge kroppen rigtigt, så kan du også være flot og viril, når du fylder 60. Ved at planlægge arbejdet godt, kan risikoen for skader på kroppen reduceres. For eksempel ved at undgå tunge løft og uhensigtsmæssige arbejdsstillinger. Planlægningen drejer sig om at indrette arbejdsstedet, så det passer til brugeren. At maskiner og arbejdsredskaber også skal passe til brugeren og det arbejde, der skal udføres. Og at anvende ergonomiske redskaber, værktøj og tekniske hjælpemidler, der øger sikkerheden og reducerer skaderne. Nogle af de arbejdsrutiner, der øger risikoen for skader, er tunge løft, tungt arbejde, dårlige arbejdsstillinger og ensidigt gentaget arbejde. Tunge løft kan medføre nedslidning og besvær med muskler, sener og led, især i ryggen. Skub eller træk kan give samme gener, og det er især pludselige eller store belastninger, der kan give akutte skader. Hvis du ikke kan bruge egnede hjælpemidler til løftet, så mindskes belastningen ved at byrden løftes og bæres så tæt på kroppen som muligt. Når du skal bære, belastes ryggen yderligere. Vægten må ikke overstige ca. 20 kg, og transportvejen må ikke være mere end ca. 20 meter. Og igen, brug i videst mulig omfang hjælpemidler. Arbejde i liggende, huk- eller knæliggende stillinger og arbejde over skulderhøjde anses som belastende arbejde og bør i videst mulig omfang undgås. God planlægning af for eksempel materialeleverancer kan i vid udstrækning forhindre belastende arbejde. Velindrettede arbejdspladser og rigtigt valg af redskaber og udstyr er også muligheder for at undgå dårlige arbejdsstillinger. Hvis arbejdsmønstret har bevægelser, der bliver gentaget igen og igen, er der tale om ensidigt gentaget arbejde. Det er trættende og belastende for kroppen. Derfor er det igen vigtigt at planlægge arbejdet, så der kommer mest mulig variation. For eksempel ved at veksle mellem forskellige arbejdsopgaver. Så planlægning, planlægning og planlægning. Planlægning, der indtænker brug af tekniske hjælpemidler, og dermed nedsætter belastningen ved løft, skub og træk. Og planlægning, der indtænker gode arbejdsstillinger og variation i det ensidige arbejde. Planlægning, der bruger hovedet til at skåne kroppen.